Okay, der er mange, der har spurgt, om jeg er god til at lave boldflips, så det vil jeg lige vise. Vi starter med at kan prøve at se, om vi kan sådan lande den deroppe på. Ja, det var ikke sådan virkelig svært. Prøv lige at videre til nogle af de andre ting. Så måske skal vi prøve at lande den sådan der. Altså bare sådan herinde på. Nemt. Min hund var lidt træt, sådan. Men ja, jeg ved jo godt, at jeg er sådan okay god til at lave boldflips. Jeg har også øvet mig tit på at lave boldflips. Altså ja, det var jeg ret god til. Jeg kan overhovedet ikke finde ud af det.